Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi noget mere Fortnite, og vi gør det i et normalt duo igen. Og jeg har simpelthen fundet ud af, at der er en character, som faktisk er ret god at have her nu, hvor det er, at man ikke kan bygge. Fordi han sætter simpelthen shockwaves, og det er Mancake ned omkring Rocky. Rocky Real sidder det. Han sælger 5 gange shockwaves af 2 styk, og de koster 36 guld per eller sådan noget. Og det er mega rart, når det er, at man ikke kan bygge, at man kan komme væk, og man kan komme i hovedet på folk, og man kan join tanks, eller man kan join, man sådan, altså, jo, lidt kan man godt bruge dem til at hijack tanks med os. Så vi spiller lidt, hvor første game, der sagde vi må godt lige bruge en tank, bare lige for, altså, lige komme i gang og sådan noget, lige få nogle kills, og så gamesene efter, så spandede vi dem, men vi måtte godt, sådan, hvis der er nogen, der sidder i en tank, så må vi godt chokke hen på dem, eller tage ind i tanken med dem. Eller hvis de lige hopper ud og har siddet i en tank, sætte sig op på det der styreting, og så nakke den, fordi de selv sidder i den, så må man godt, bare vi så smadre den bagefter. Så man bruger den kun til at ødelægge de folk, der sidder i tanks dag, og ikke andre. Men det var kun efter første game. Så ja, det gik meget godt. Altså, man vender sig lidt til det der med ikke at bygge. Jeg kan godt lide lidt på en eller anden måde, men jeg gad godt, det var en game mode i stedet for. Og at man så kunne vælge, og ikke skulle spille arena for at kunne bygge. Ja, nå, lad os komme i gang. Det er nærmere, tror jeg. Det er Crocodile, det var pænt meget nære. Nå, men altså. Og jeg kan stadig prøve at bygge. Ved du hvad? Det er nok også nære. Jeg kan ikke få den rigtig sæde. Nice. Ah, okay. Hvor er han her? Kom der, nu skal jeg lige se. Hvor er han her? Nu er jeg lige nødt til at se, om han faktisk har... Okay. Dem. Jeg havde lige nøjagtigt nok guld til at købe 2. Så er det mig, der har 3.000 cirka. Hold op. Ja. Jeg har gamet. Ja. Yep. Så meget game er det heller ikke over det, man. Nå, skal vi lige over være træls? Det er en af fejler, man har jo gjort. Det døde faktisk heller ikke. Gå sødt af dig, de er døgnet her. Ja, vi tager med. Jeg tror måske, han er stadig, jo han er stadig, jeg køber. Hehehehe. Jeg kan bare tage et crack i det. Åh, hvor er det, mate. Ah, godt har det der uafgivet. Der mangler lidt sådan en selvdiskop-knap i de her tanks. Ja. Fordi man har på en måde også lyst til at lade dem være lidt, fordi sådan, det er ikke sjovt at sidde hele tiden, men man vil heller give dem til andre jo. For det er ikke så bare godt. Ja, jo, til dels. Nå, du, okay, okay. Du kan simpelthen beholde den. Fair nok. Yes, selv. Jeg tænkte, vi skulle prøve at, sådan, du kan prøve at være sådan en del af dem, der ikke kan bygge. Eller det kan vi heller ikke i en tank, det ved jeg godt, men altså. Tank fight, prøver jeg at sige, men ligesom om, at der ikke er der. Ja, de skyder ikke så meget tilbage. Det gør vi. Hej vennerne! Crack! Ja, det er meget nemmere, hvis jeg sætter ind. Jeg kan godt lide det. Det er faktisk lidt suicide at gøre, men altså. Ja, det er dumt at gøre. Det går så meget nemmere at ramme dem. Fordi, altså, det er ikke så præcis den der kanon, men altså, når de står 1 meter fra en, så... Ja. Jamen, det er fint nok lige for et win, faktisk. Det er bare lige, så er man godt humør. Og så når vi bliver ødelagt af tanken som lidt, så har vi været dem, der ødelægger andre folk dag. Og så kan vi bare gå tilbage til tanks. Super. Jamen altså, ja, lidt måske, men altså... Ja, det er jo bare ikke Fortnite det her, det er fucking Shellshock. Ja, det er det engang. Det finder mig ikke Shellshock. Det er Warzone. Ja, yeah, det er lidt. Fuck, I kan bygge, og hvis du så kan få shockwaves med endzone, så kan man være træls. Yep. Specielt hvis det er på et bjerg. Nej, det er drømmescenarie. Det bliver godt. Nå, det er okay. Jeg tror, det er sådan en easter egg til en eller anden røvende mærke. Prøv at her, han døde. Det er så mærkeligt. Altså, ja, build fights, det er noget andet. Men det, man kan ikke engang bygge en fucking stær for at komme op til når man kan følge gøre sådan her. Det er det. Jeg glemmer altid den ting. Det der double jump noget. Det er også mærkeligt. Ja, det er det lidt. Jeg glemmer også altid, at man kan løbe hurtigere. Ja, men det er faktisk sådan, jeg kan godt lide det. Rampen hænger på altså.
repair torch. De er gamers. They know the way. Wait. Det er en mand, der er repareret. Altså, hans mand sidder i den, dog. Jeg blev kørt ned. Men hvad er med det? Og så tog... Ja, det er meget bedre. Åh, oh, hej! Hvad sker der? Jeg tror ikke, jeg har et liv den her nu. Gør den eller ikke? Åh, oh, okay, godt det. Grenade. Det er en meget låd op på bakken. Nå, nice. Fan. Hør, når du hører, så er du ikke rigtig fyr. Hop op. Det er meget bedre. Det team er slet ikke ved nu. Hop op, han hopper op. Det er meget bedre, når jeg hopper op. Det er slet ikke, fordi vi teamer lige nu. Så må du lade mig lave den til fire personer, siger du. Ja, det er dumt. Man tager stadig give den bare. Ja, det er også det. Skal jeg ligge også ned? Vi kan bare hoppe op på. Nej. Jeg tror ikke, hvornår den er lukket, og når den er åben, den der. Jeg ved ikke. Jeg tror, man kan skyde den åben. Ja, det går godt. Det er ikke nok en. Han kommer ned. Ah. Han er cracket. Han prøver at hoppe ind. Han hopper ind i tanken, kønne. Men den er jo... Ja, ja. Men han sidder inde i tanken. Ah. Jeg brænder. Du skal lige hjælpe, hvis han skifter sæde her, når vi hopper tæt på. Åh, man skal... Okay, det er sådan, man skal gøre. Okay, super. Det er ligesom man igen, at de bare... Altså, lad være, at skal eat mates. Det er så dumt at gøre. Jamen, det er nok det dummeste, man kan gøre. Altså, lige ude. Pro tip. Altså, hvad fuck? Det er bare rigtigt. Altså, lidt de tænker det, at så kan man lige hoppe hen og læse en. Men man er bare det nemmeste at ramme i verden, når man gør det. Det er faktisk det, der er mest OP. Det er den der repair torch, så den healer mere, end man kan, når man skader. Det er ikke særlig meget lyd, hvis den ikke bliver repair. Nej, det er sådan. Så var det velkommen med bål, den kunne blive healet. Ja, det er jo ikke noget, folk tænker over. Det er også vildt det der. Altså, det er jo 200 uses, der er sådan en repair torch, men det healer jo næsten en tank helt fuldt op, hvis ikke mere. Ja, altså, det... ja sådan, når det skal gøre det flere gange. Ja, ja, det... Cracket en. Det er her. Cracket en. Ja, nej. Så jeg tror bare, alle ligner AI til det her. Jeg tror, det er det der problem. Hey. Max, hvad er det her? Next up on the menu. Jeg har mig ikke ham der overhovedet. Hey, han dodger. Han er low. Hvad er de sidste to? Og hvis vi nu venter lidt... Ekstra dræn. Lad være med at gøre det. Lev, mens du gør det. Men du kan hellere have ham ud i zonen, men der er bare lang tid til... Han er cracket. Jamen, det er også det. Kan vi vente på zonen med mindre? ekstra dræn, sådan du skal skyde dig. Jamen, så er det bare lige bag os. Åh, han... Gal linje. Er det venlig? Jamen, altså, Mac, du skal ikke sætte dig i en... Det var det eneste, jeg sagde til dig, du skal ikke sætte dig ind. Jamen, altså, for helvede. Jamen, altså... Ja, de er sikkert også herre sjove. Men det er som om alt andet... Altså, der ikke er en tank, det var bare ikke... Ah, fucking hell. Okay, nu banner vi de tanks. Lige, og flit game. Lige. What? Ja, det er vi nødt til. Okay. Du må godt... Okay, du må... Hvis der er nogen, der... For eksempel det der... Hvis han der sad og repairede, så må du godt hijack den. Men det er jo også en tank. Ja, men du må godt hijack andre, der bruger den, hvis du kommer til det. Men så skal sådan, ja, så bruger vi den på dem, og så når vi har nakket dem, så skal vi smadre den. Og så kommer der jo fem parties, og så bliver vi nødt til at bruge dem på dem også. Nej, så smadrer vi tanken. Så hvis nu hvis vi har shockwaves til at komme væk med. Hvad med, jeg har troldskin på, men hvad fanden er det her? Det er sgu da ham fra Batman. Spider-Man, ikke? Spider-Man, yes, præcis. Det var det, jeg mente. Yep, det er rigtigt, det er ham fra Spider-Man. Han er med i den der, den nye Spider-Man. Ja. Jeg ser bare ikke så farverig ud, men han er der med. Men det du ved, er, at Spider-Man og Batman, de er venner. Kæmper mod en masse onde fjender. Og når der er en dame endnu, så er de på pletten. Oh, oh. Ja. Jamen, det var sådan, der var sådan et musikprogram. Det kender du ikke. Går jeg ikke ud fra. Det hedder Skrål.
Så skulle de sådan en, så skulle de skrive sådan en sang. Det så jeg der var lille. Det synes jeg der var hyggeligt. Du kender sikkert min vilde hest er bedst til at ride mod vest. Nej. What? Ukulturel mand. Ja, det var bare ikke så gammel. Ej, men hvor altså... andre i det jeg, jeg fortæller så meget, at Liva hun er yngre end dig. Og hun har da lavet en musikvideo til den sang. Jo, det. Det tror jeg. Nå. Er hun ikke det? Nej, hun, hun er også 16, tror jeg. Så. Yes. Oh. Okay, der er du heldigere end jeg. Åh. Oh. Kan man købe dem også? Ej, altså hvad? Åh, oh, tak. Så spil den. Tak. Tak. Den kan jeg godt lide. Men der er to. Mm-hmm. Det er ham der på lukken. Hallo. Ham den grimme? Ja. Initial, det er ham den grimme. Det er okay. Jeg nakkede hans mate. Han var ikke så grim. Jeg har så mange mats. Oh. Jeg skal bare split. Ja. Skal vi lige... Så splitter jeg herover. Og jeg har mats. Vent, hvad? Det havde jeg ikke. What? Jeg kan ikke bygge. Jeg kan ikke bruge dem jo. Det er fordi... Der jamen... Jeg fik det med en ham der karakter... Mancake, jeg kan snakke med ham, tror jeg. Nå. Ah, okay. Vil du have 50 mats? Værsgo. Gem den til en regnløs dag. Jeg ved godt, det bruger lidt skud, men altså... Kan man egentlig shock wave en tank? Nu tester jeg lige. Hvad tænker du? Wow. Fedt. Mens den der fuck var der sådan... Ej, det havde været nice. Fragger den anden også. Stå. Nice. Det er bedst, når folk ikke kan bygge den her. For den er så bare en laser, men den skader bare ingenting for builds. Han har simpelthen 4 shield kicks med. okay, jo. Der skal bare helt hele dagen. Oh, holy shit. Okay, ja. Præcis. 30 break. 60 break. Knocked. Nå, no, nice. Jeg har hoppet ud. Okay. Fed. Nice. Så det, det fungerer også på dem her, nu må det. Man behøver slet ingenting. Nice. Man behøver slet ingenting. Han er værd med at skyde mig. Nej, ikke lidt. Så er der flere. Han snøder min tank. Det er ikke, han snøder min tank. Det er som ikke en tank, men den anden... Den... Jo, det er, det er lidt en tank også, på en eller anden måde. Ah, det er med en nade. Hvor kommer vi op på de der skøre ting? Vi skal ophøre. Nok vi. Haha. Jeg skal lige andre høre til. Men der er en guldkylling! Men hvad? Nå. Men den kan jeg ikke nå, for den er i zonen. Der er en der nu. Okay, så de er stadig. Hvad ser han? Det er meget nære. Ja. Mayonnaise 48. Et navn alligevel. Åh, oh, for helvede. Nå. Nej, hvad laver... Jamen altså, det går helt galt nu. De gode shockwaves, du bruger. Nej, men det er fordi, jeg skifter min shockwaves ud med... sådan en shock splash. Man kan godt bruge dem her. Hvis man kan ramme dem med dem. Det er jo ikke en tank. Bagget, et liv. Død over. Åh, oh, fuck! Forkert knap! Nej! Ja, den ene er død. Okay, super. Okay, så kan jeg godt. Okay, godt. Okay. Det var, men jeg bare vil stikke. Vi skal bare lige shockwaves op. Wait, det... Ja. Eller bare lande op. Kom her. Død. Hvor er han ad? Han har den der mythic. Åh, oh, det vil jeg gerne. Det er lige dig. Prøv lige at holde den i bund. Lige hør det. Nå. Altså, nu lyver du også med den. Den gør heller ingenting. Det er sjovt. Det er ingen. Den der kampbogen er virkelig low. Headshot, han er stadig oppe. Kampbogen burde dø, den nu. Gør den nok. Hvor han er low, ham der. Stå. Nice. Cracked. Oh, jeg impulser over dem. Okay, jamen jeg tager bare den her. Yep. En død. Jeg er røgnet ud på nogen. Men han er dual barrel. Jeg er røgnet ud på nogen anden. Det er dobbelt. Okay. Jeg er død. Jamen det... Jeg vil rigtig gerne have hjulpet dig, men det er ligesom om jeg røg den anden vej. Jeg røg hele vejen herned. Vent, hvorfor har du ikke en shotgun? Det, hvad skal man bruge en shotgun til? Den skader meget. To the infinity and... Beyond. Impuls. Ja. Han har aldrig flere. Ja. Han har også impulses. Hvor han har?
Gamer. Okay, han er meget low. Bum, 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 bum. Det er dobbelt over din USB? Nej! Den var der sidst. Nej, nej, nej. Nej, jo. Det er nope, nix. Det er pussy. Se, så er det der, om det er bedre at blive herop, end at komme ned og reboot dig. Det kommer til at gøre lidt ondt her, måske. Det var ikke vildt. Så er det ikke 15 sekunder? Nej, det kan jeg ikke. Det tager kun 10. Vi skal have en 8. Det tager 10 sekunder, det der. Det gør det ikke, nej. Det er cap info. Ja, lidt. Okay, kan jeg overhovedet komme op her? Ja. Det er... Altså, det, i sidste sæson havde det været... Smålig. Det fungerer også. Ah, okay. Big fuck. Han havde sådan... Midmast. Bedmæssing ind, end det gjorde med USB'en. Jamen, du har ikke set... Altså, jeg smadrede folk med en USB, der hedder. Det kan jeg godt låne. Big damage. Ja, men så har jeg ikke lige noget at spamme med. Så har han sikkert et eller andet at heal med her. Han er boost. Jo, jeg har mig nødderne. Yep, super! Easy clutch. Whee. Og det var en damn... Ja, det må man sige, du gjorde. Er det dig, jeg sidder i en tank? Ja. Det var hurtigt, du spagte den, var. Oh, fuck. Ikke blive sur. Man kan ikke blive sur. Nej. Hvad? Jeg vil sige, der sker uheldige ting. Hej, jeg hedder Dory. Jeg er leder af korttidshukommelsestab. Er du fisken så? Eller nej, ikke fisken. Er du så den der mole, eller pekan, eller hvad fanden det er? Den der er sammen en, i munden, der flyver med. En pekan. En pelikan. Godt. Super duper. Fucking pekan. Fuck off. Hvad siger Det der er jo et nyt outpost. Hvad vil jeg give lige en dono? Det er bare ikke et outpost sidste sæson. Nej, det nej. Men man kan roll. Eller man kan ikke. Det var ikke et outpost, det var et PY. Ja, yeah, true. Ja, men der kommer en armored battle bus her. Jeg ved splashes. Jeg zonen, fordi yeah. De sidder nede i korten. Ja, men det er jo, altså, det er jo sejren fejl. Så må de komme op og fight, altså. En lille fejl. Det er bare en blanding af forvirring og en masse dumme ting. Mm-hmm. Det er fra Lille Kylling. Mhm. God film. Den der så ovenpå dig. Der er blinde om. Au. Sniped! Sniped! De kan ikke komme op. Nå, jeg ramte den ene. Nice. Du kan komme op og rest. Hvad er det, du kan drikke? Jeg starter lige med at køre ham altid væk. Jeg dør. Jeg dør om det. Ja. Han kommer efter dig. Følg efter. Fuck! Nej. Hvor fanden? Nice! Åh, fuck! Jeg havde 1 HP, så kom der en mere. Det var heldigt. Ej, de har... Jeg så det på Twitter. De har nerfed hunting riflen. Det betyder nok, at den kommer tilbage, men man kan ikke one-shot med den mere. Nej! I guld skader den 192 i hovedet. Nej! Au. Åh, oh, nej. Go away. Nå, kom med away. Get away, hedder det. Yes. Come away, yes. Hvor er de henne? Hvor er det også et eller andet sted, så var der også nogle overbetalinger. Sådan der sted, det er dem, jeg lige tager over til. Okay, fedt. What the heck? Hvad? Nej, så er den anden på hvid. Nice. Ja, selvfølgelig er der en mere, der kommer på zonen, det er klart. Lad op på bakken, ja. Ram med 60. 60. Fight. Nok. Der. Frag is done. Nice. Det var da fint placering til min C4, det.
Der var der også shockwaves i. 4 shockwaves. Nå, okay. Okay. I see. Prøver du bare grief på den måde der? Mhm. Det er særligt at fjerne chili splashes. Ja, det er lidt trolds. Den lagde mig mere, don't worry. Der er ikke noget med at snipe den den her gang. Nej, det har altså været federe, hvis der var match i lige nu. Så havde det været... det har hjulpet lidt. Det var været helt og stak. Så havde det også været bøk, buddy. Det hænger man. Det havde jeg da. Jeg skal... Ja, det er the you problem, hvis de ikke har merch eller. Det kunne de ikke finde på. Her kan man også vote. Ikke vote, man... Jo, wait. Funding state. Ja. Man kan vote om nogle turrets. Heavy turrets eller light turret. Heavy. Ja. Yeah. Altså, kunne jeg løbe på tanken? Det er fint nok, jeg er høj. Okay, så der man... Der er en lame mere. Holy shit. Vi vil bare lande på tanken, dog. Bare lande begge to i den. Og så håbe på, at vi kan dræbe ham der. Det er et whisky play, det er et glæde værd. Okay, fuck it. Skyder på, de er fight. De hopper ud. Oh, okay. Så... De er døde. Wait. Jeg gør ikke på tanken. Det tænker, det taler som et hijack. Oh, jeg kører ikke. Igen, det er meget dejligt, når de sætter sig ind. Jeg går lige. Jeg lægger, at jeg stander over tanks. Men det tæller som et hijack. Og så dø med den. Der kommer også en båd bag os nu. What the fuck? Det er oh, jeg blev lige sendt til månen af en mindmølle. Au, for helvede! Nej, var det ikke? Det var da mig, der var oppe under dig. Jeg boostede dig. Hvad var det? Og så løb på kanten. Nå. Jamen, det, nej, det prøver jeg ikke lige gøre igen. Det gør det ondt. Han havde en god pistol og en fiskestang. Let's go. Kom ind. Altså, du kan ikke lide det. Loaden ham. Whee! Er den ene nok? Jeg er impulser derovre. Han er en. Jeg er impulser over. Nå, han er low. Han er blue. Nej, hvad? 74 med! Han sad i busken. Nej, jeg troller. Nej. Nå, du gør. Ja, det kan godt være. Yeah. Det er det. Ja, det ja. Det var derfor, vi var skudt. Men altså, som controller-spiller, der er det også maniac move at hoppe i en busk, hvor aim assist ikke virker. Ja, yeah, men det er derfor, vi skal to, der bare skal sende dem. Det er vejen for. Åh. Oh. Okay, free kill. Nå, vi er mod... Hvad fanden lavede... Nej, det er dig mod to solos. Nå, hvad fanden lavede de? Jeg sidder indenfor der. Han røg ikke ud i zonen. Nej, det ville jeg ikke sige, han gjorde. Du kan hakke et hul. Smadret det hele taget. Næh. Let's go. Let's go. Det er lige kontrollen for hende, der lige... Ja, men altså... Spændende igen. Men du må sige... Altså, det eneste sted, hvor en emasis ikke virker. Og så tænker du, hey, lad mig lige hoppe derinde. Ja, han var jo low. Ja. Men det der med, de... Det er altid meningen, at vi har en busk, uanset hvad. Fuck it.